Hej, mit navn er David, og velkommen her til den første video af 4, hvor jeg kort vil introducere til internetressourcen Kahoot. I den her første video vil jeg vise, hvordan man opretter sig som ny bruger. Jeg vil nu oprette mig som bruger på Kahoot, og først går jeg derfor på hjemmesiden Get Kahoot. Jeg skriver Get Kahoot i urlen og kommer på hjemmesiden. Jeg ser, at jeg har mulighed for at logge mig ind på min gratis konto, og det vælger jeg at gøre. Jeg angiver først, at jeg er lærer, at jeg arbejder på en skole, mit brugernavn, min e-mail, samt mit password. Og jeg kan nu oprette min konto. Jeg er nu klar til at gå i gang med at lave min første Kahoot, og det vil også være temaet for den næste video.